Hej, velkommen til Wrestling Palmesøndag. Det hedder Palmesøndag Wrestling, og jeg vil gerne invitere Big Show, eller ikke invitere, præsentere, hedder det Big Show. Han er meget sej. Han er meget stærk, og som I kan se, kan han bevæge sig selv, uden der er nogen inde på scenen for at hjælpe ham. Han er meget sej, som I kan se. Her er han meget stærk. Også på en anden arm er han meget stærk. Han er meget glad for at vise sine muskler, og han vil gerne kæmpe mod John Cena, men han tør ikke rigtig se ham endnu. Og det er meget for ham, for John Cena er ikke kommet endnu. Og han er meget stærk og meget tung, og som jeg tror han viser sine muskler. Ja, det gør han. Han er meget stærk, som I kan se. Og så vil vi gerne have Big Show ud. Big Show, vil du være sød og gå ud? Big Show, farvel. Big Show, vi gider ikke have dig herinde mere. Vil du være sød og gå ud? Ja, sådan, ja. Så kan John Cena komme. Hvis John Cena gider komme ind. Der kom han. Det var et meget fedt spring. Hvad laver han? Wow, det gik meget godt, det spring. Kan vi gøre det igen? Hvad fanden var det? Sådan. Og den er gjort ondt, den der. Kom så. Vi vil gerne have dig til at komme i gang. Ja, det går meget uden, kan vi godt sige. Ja. Du kæmper mod Big Show lige nu. Hvad fanden laver du? John Cena, er du okay? Ja, det er du. John Cena oppe. Han har taget Big Show med. Big Show laver den der på ham. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Hvad fanden var det? John Cena slog ham. John Cena, han har det ikke så godt lige nu. Han tog Big Show op i hånden og smadrede ham ned i jorden. Og hvad gør han nu? Big Show laver nakkelåsen på ham. Og han gør det igen. Den gjorde vi så sådan på Big Show her. Det ser i hvert fald sådan ud. Og ja, vi kigger lidt på det. Så er vi tilbage, og det giver meget ondt på den scene, det der, tror jeg. Det var meget vigtigt, det der. John Cena, han holder ud. Hvad fanden laver han nu? John Cena, hvad laver du? Ja, John Cena! Det giver mest noget på John Cena, det der, tror jeg. Det var sgu ikke så godt. John Cena ømmer sig lige. John Cena, er du okay? John Cena tager Big Show. Han forsøger på at smadre ham, men det går meget dårligt. Øj, han er oppe! Hvad laver han nu? John! Den går i bolden ned, den der.
Au. To sekunder, jeg er lige i gang med noget. John Cena! Okay, Big Show, han skyndte sig væk, så det gjorde meget om Valentina, den der, den er ond. Det er ond, det der, det er ikke så godt. Han lemmer sig. Flot er underbugt til sin scene, det må jeg sige. De grønne, nej, hvor fint. Han bruger, det går på Big Show, det der. Og den Cena holder fast. Gør han det igen? Nej, han gjorde det gjorde på den Cena, det der. Det er dumt, at den Cena, hvad tænker han dog på? Og Big Show, han gav tæv. Det går. Og dommeren slår. Og John Cena vandt. John Cena second jubelscene, må jeg sige. Hvad laver du nu, John Cena? Han lemmer sig, han har lidt ondt i hovedet, ser det ud til. John Cena, han er oppe! Han prøver, han tager videre, de er ikke færdige nu, kan man se. Det gjorde vist mest om på den Cena, det der. Det gik ikke, som han ville have. John Cena, han er oppe igen. Han tager løs. Han tager ham op. Altså Big Show tager sig op. Hvad gør han nu? Han hopper bare lige nu. Det gjorde den der på begge parter, men nok mest på Big Show. Hvad laver han nu? Hvad laver de dog? Er de dumme? Det er jo ikke det publikum vil se på. De vil gerne se dem tæve hinanden. Og John Cena, han tager ham op. Det går med John Cena, det kan jeg ikke lige at se på. Den var altså meget ond. De ligger begge to om og så. Den Cena ved ikke rigtig, hvad han skal gøre. Han kommer så over til Big Show. Det er stadig nogle flotte underbukser, du har på John Cena, synes jeg. Det kommer på John Cena, det der, hvorfor er Big Show bare så meget bedre end John. Han får tæv. Det går på Big Show, det der. Det må jeg sige. Der sker ikke så meget. Hvad laver de nu? Hvad nu?
så vil vi meget